I Ringsted står de og følger med, og det gør de, fordi de lige nu er sikre i kvalspillet. Men scorer Kolding her, ja, så er det altså Kolding, der undgår den direkte nedrykning og sender TMS ned. Der er 15 sekunder tilbage. Chris Jørgensen, Peter Balling. Det bliver den spænder, han brænder! Der er stadigvæk 9 sekunder, de har bolden. Balling skyder, og det kan være dem, der redder Bayer. 5 sekunder. Det bliver i... Den er reddet! Kolding undgår den direkte nedrykning. De gør det på en scoring i 3 sekunder før tid. Peter Balling. Here we are.